God aften. Det er mig igen. Jeg vil bare ligge og se Netflix. Klokken er halv seks, der er TV-avis. Jeg tror bare, vi springer TV-avisen over i dag her. Men jeg er gået i gang med en ny serie, In From The Cold, sæson 1. Et snigangreb rammer Madrid. Jenny, der bor i byen med sin teenager, opdager hendes fortid som russisk spion afsløret. Og det er blot en af hendes hemmeligheder. Og det er en amerikansk mor, der er ved, tror hun er i Madrid i Spanien med sin teenage-datter. Hun er så åbenbart et eller andet russisk spion og sådan noget. En snigmorder. En farlig, ligesom James Bond-agtig. Der er 8 episoder, så jeg bare ligger og kigger på det. Vi kan tage et glas saftevand. Så det er stort set sådan min dag i dag. Så vi kan lige oplåne, det virker sådan, det er svært at sige, jeg kunne lige se 20 minutter. Jeg synes ikke, den virker sådan sindssygt god, det gør den ikke, men den kan jo skifte hurtigt. Det er en mor, der illustrerer sig på et hotel med sin teenage-datter. Det er en luksushotel i Madrid. Så skal hun ned og hente nogle tamponer til datteren. Fordi hun har menstruation snart, og så ender smider en røggranat ind i elevatoren på hotellet, altså hvor hun bor. Og så lige pludselig er hun et andet sted, og så springer hun ud af vinduet, så er det, lige, så er det sådan en film set op. Hun lander på sådan en stor luftpude. Ja, det er sådan en fælde, hun er gået ud, hun har afsløret sig. Og så tror hun bliver bedøvet, og så er hun tilbage, og så ligger hun og sover på sengen inde på hotellet. Hvor datteren kommer tilbage og finder hendes mor. Og så de der piger, det er sådan skøjtehøj, skøjte, sådan et figurskating, skøjtehøj. De skulle ud at spise nu, og moren, hun er mørbanket. Så det er sådan set, jeg synes ikke, jeg ved ikke rigtigt, hvad det sådan handler om. Og jeg ser videre på det så.